Yep, that's me. Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny vlog. Det er i dag, jeg ved ikke hvilken dag det er i dag, den 2. november, og klokken er 7:10. Jeg skal i skole, jeg skal til AP-prøve i dag. Så jeg skal ikke være i skole så lang tid, jeg skal kun være der en halvanden time. Og så skal jeg hen i byen og få lavet nogle huller i ørerne. Og så skal jeg ud og spise med mine veninder. Så lige nu der skal jeg lige nå at gøre mig klar og spise noget morgenmad. Så jeg har lidt smule travlt. Og så ses vi igen lige om lidt. Okay, dagens outfit det er bare en blazer. Og så har vi en top fra Gap. Og så bukser fra H&M. Og skal jeg hoodie på. Ja, og skal jeg lige store på i dag, tænker jeg. Og lidt smykker, og jeg skal lige have noget makeup på i ansigtet, fordi at, I'm look like a idiot. Hej. Okay, så vil jeg noget makeup på. Nu tager jeg det jakke på, og så vender jeg altid der. Ja, så skulle jeg ikke tage bussen eller noget. Så skulle jeg ikke tage bussen eller noget. Jeg tror, jeg tager mine støvler på i dag. Jeg er helt andet. Nå. Har alle set på? Undskyld, guys. Mor, da du kørte over ved det der lyskryds, der ved Bygholm derovre, ja. Var det slukket, det der lys? Går der? Ja. Der er fucking kommet der. Vi kan ikke engang nå det nu. Men jeg kan ikke engang nå, mor. Stop nu. Ja. Så. Det er vigtigt, den her. Så. Bare drej nu. Ja. It took like 10 minutes to drive. Vi ses, mor. Hej. Hvad er det, kort? Hej. Og det vi skal gøre, det er, at vi kigger på træ. Og det laver vi til kilometer, så det er 3000 kilometer. Så har vi tre forskellige punkter, hvor det er, at vi... Ja, og der var de skære det ikke. Så det her. Hallo, for eksempel ved Pimps & Hoes, det er meget godt. Ja. Fuck, det var et fedt tema. Ja. Men der er også mange, der har taget, altså, der har taget seriøst. De er så gode, tak. Dine folk er glade. Vi laver noget... Og lige nu var det totalt lort. Det er lige meget. Hun spiser også bare hende derinde. Kan du åbne den?
Okay, jeg har nogle udfordringer her. Åben her. Ej, okay, det sker. Jeg har åbnet den. Jeg har det der halvdelen af her. Well, fuck. Nå, skal vi bare have prægt den langt nok ned. Nå, undskyld, altså. Ej, jeg skal bare have sådan. Er en af jer, der har en mobil? Hej. Lige nu der venter vi på, at Jessica hun skal lade huller i hjørnet. Vi skal alle sammen. Faktisk alle sammen. Alle sammen. Men Jessica hun skal to. Hun skal et herop. Fuck. Yeah. Okay, men... Hvor skal du have den henne? Her. Derovre. Ej. Min mor har nemlig lavet det på mig herinde før. Er du klar, Jess? Nej. Nej, det er bare fordi, jeg glæder mig til at se, hvordan det ser ud. Og hvor langt, sådan i samme afstand som 1 og 2. Er du er det hernede? Nej, du gør det bare. Så gør det bare? Ja. Gør du det, eller gør du det ikke? Nej, jeg tæller bare til 700. 700. Kom med. Så Signe, vi har lige set dig. Hvordan kan det være, at du lige pludselig er her? Fordi jeg lige fik fri. Hej guys, så har jeg fået lavet huller i ørerne. Og det gør fucking ondt, og det er helt rød, helt rødt. Ja, de andre piger, de fik også lavet, jeg kan lige lægge det ind på Snapchat. Så ja, nu er vi på vej hjem og sådan nogle ting der, så ja, min øre de sådan, har det sådan helt vildt varmt, og jeg har det bare mega varmt og dårligt måske. Ej, hvad nu? Oh. Hello? Godmorgen, Amøj. Hvad laver du? Hvad laver du? Åh, jeg skulle sige noget til dig, men jeg kan ikke huske det. Åh. Hvorfor skal man skrive sådan noget ned, altså? Du er ikke vigtig. Åh, okay. Nå ja. Okay, det er fordi, at der kommer en mand og kigger på vores hus her på lørdag. Hvornår er du kommer hjem? Jeg ved det ikke. Jeg har ikke tid i weekenden. Hvorfor? Det er jeg heller. Jeg skal arbejde. Ja, hallo, så... vores yndlingsdeodorant er på tilbud til 115 kroner. Det er nu. Okay, det var lige min søster, der lige ringede. Vi havde lidt noget chit-chat haul. Okay, vi er lige kommet hjem, og hvad er klokken? Den er 15, lige præcis 15. Og som sagt, jeg var også AF-eksamen i dag, så det gik faktisk okay godt. Jeg havde ret styr på tingene. Afleveret nogle bøger. Og hvis I stadig ikke ved det, så går jeg stadig på gym. Jeg ved ikke, om jeg har sagt det før. Det gør jeg altså. Og ja. Det skal jeg. Jeg tror bare lige, jeg skal redigere lidt video, og så skal jeg i seng, fordi jeg er pissetræt. Så ja. Så vi ses. Lige om lidt, når det er, at der sker noget spændende, fordi at der sker ikke ret noget lige nu. Så ja, vi ses. Peace. Hey. We made it.